I denne video vil vi forklare noget, der måske kan hjælpe dig. Det handler om, hvordan vores hjerne fungerer. I vores hjerne har vi 3 dele. Krybdyrhjernen, pattedyrhjernen og menneskehjernen. Krybdyrhjernen er din krops automatpilot. Den tager sig af de automatiske ting i din krop, såsom dit hjerte, der slår, og at du trækker vejret. Du behøver ikke tænke over det, men du kan heller ikke stoppe det. Det sker automatisk, ligesom du ikke kan stoppe dit hjerteslag. Menneskehjernen hjælper os med at tænke. De fleste dyr har ikke en menneskehjerne. Menneskehjernen hjælper os med at tale, lægge planer og tænke over, hvad vi skal gøre og hvordan vi skal reagere. Pattedyrhjernen er til vores instinkter. Ved du, hvad instinkt betyder? Dyr har også et instinkt. Når et dyr er i fare, hjælper pattedyrhjernen med at holde dem sikre uden at tænke. Dyr kan løbe som hjorte, eller kæmpe som løver, eller gemme sig som kaniner og sidde meget stille. Vi mennesker gør det samme. Når vi føler fare, kan vi blive meget vrede, løbe væk, eller vi bliver virkelig stille, så ingen lægger mærke til os. Alle 3 dele af hjernen arbejder sammen, når vi er rolige. Når der er en lille smule stress, er denne stress inden for det vindue af stress, vi kan klare. Vi kan stadig tænke og planlægge. Men når vi har meget stress, kan stressen blive så meget, at vores krop tror, vi skal handle hurtigt for at beskytte os selv. Stressen er blevet for meget, vi kommer uden for vores stressvindue, og vi reagerer med vores pattedyrhjerne. Vi kæmper, løber eller gemmer os. Fordi dette skal ske hurtigt, lukker vores menneskehjerne ned, så vi ikke spilder tid på at tænke, tale eller tøve med, hvad vi skal gøre. Når vi er faldet til ro, kan vi bruge vores menneskehjerne igen, og så kan vi tænke os om igen. Man kan se det for eksempel, når man bliver meget vred eller bange. Man kan gøre ting, man ikke ønsker at gøre, såsom at slå, ødelægge ting eller løbe væk. Men når man har så meget stress, at man er uden for sit stressvindue, stopper ens hjerne med at kunne tænke helt automatisk. Man kan bruge sin menneskehjerne, når man igen er inden for sit stressvindue. Når stressen bliver for meget, kan pattedyrhjernen også lukke ned. Så kan man ikke løbe eller kæmpe så godt. Krybdyrhjernen tager over. Du husker vores automatpilot. Dyr kan lade som om de er døde. Dyrets krop bliver meget slap eller virkelig stiv, som om den er frosset. Det er stor beskyttelse, fordi rovdyr ikke spiser døde dyr. Mennesker kan også blive helt slappe, eller som om de er frosset fast. Krybdyrhjernen kan gøre os ude af stand til at bevæge os eller tale, som om man er lammet eller frosset fast. Man kan ikke tale eller bevæge sig. Når andre gør ting mod dig, tillader din krybdyrhjerne det. Uden at sige nej eller gøre modstand. Det kan være meget svært at forstå, men vores hjerne forsøger at overleve på denne måde. Man kan ikke stoppe, hvordan ens krop reagerer, da det sker automatisk. Det ville være som om, du forsøger at stoppe dit hjerte med at slå. Det kan man ikke. Normalt har vi et stort stresstolerancevindue, men når man har oplevet mange dårlige ting eller stress i sit liv, kan vinduet være fuld af gammel stress eller dårlige minder. Der er ikke meget plads tilbage, og man går hurtigt uden for sit stressvindue. Det er ikke rart at have et lille vindue på grund af disse gamle ting. Det er vigtigt for alle omkring dig at forstå, at det er sådan, det fungerer med dig. De skal forstå, at når du er uden for dit stressvindue, kan du ikke tænke, og de må hellere vente, indtil du er faldet til ro og igen kan bruge din menneskehjerne, før de taler om, hvad der skete. Du kan lære, hvad du skal gøre, når du er uden for dit stressvindue. Hvis du for eksempel bliver som en løve, kan du prøve at tæmme løven, så han kan være vred uden at bande eller ødelægge ting. Hvis du løber som et rådyr, kan du lære, hvor du skal løbe hen, uden at komme i problemer. Du kan også lære at beskytte dig selv bedre, eller finde ud af, hvad der får dig til at gå uden for dit stressvindue, og forsøge at forhindre, at det sker. Hvis du vil, kan andre hjælpe dig. Det kan være nyttigt, da det kan være svært at lære den slags ting, når dit stressvindue er lille. Du kan også prøve at forstørre dit vindue ved at rydde op i den gamle stress og dårlige følelser. Det er en terapi kaldet EMDR, som er god til det. I denne terapi taler man lidt om de dårlige ting, der skete. Ved at distrahere ens hjerne på samme tid, bliver den gamle stress ryddet op, og vinduet bliver større. Denne terapi er ikke let, men mange børn føler sig meget bedre bagefter.